Er der overhovedet vand på? Der er for mørkt derinde, er der ikke? Det plejer at give 100 kroner. Lige åbne døren. Tak, der er skædet med mig. Det er jo til at gøre rent bagefter. Hvad? Det er til at gøre rent bagefter. Det er noget godt noget, vi har fået fat i på. Jamen hvad er det for noget? Hvor er vi? Hvor har vi fået støvlet op nu? Jeg ved ikke, det var et eller andet sted, vi skulle smide det ud. Se ligesom det. Inden de blev skåret i stykker, altså de lange stykker, de kunne lige gå i svenskeren, det gik helt fint. Ja. Så stor en kæde har det ordner han ikke. Nej. Det passer lige længden, jeg tror ikke, de kunne være der, men da vi så begyndte, så gik det jo fint nok. Ja. Du plejer noget ild, ikke, Frank? Jo. Nu vil jeg ikke have på min mund. Nå, må der ikke det? Gør man også, ja. Jeg har ikke næsten flere på fyldt på maskinen. Er hvad? Det må du godt lige gøre, for jeg har fyldt med petroleum på hånden nu. Nej, det var noget, der hjalp. Ja. Så han skal på, inden du får et eller andet i hænderne. Så skal åbne vinduet. Der er heller ikke meget af det optællingsbrønd, vi har. Den er nogle lidt tykke. Jeg fotograferer den der svage røg, der kommer op i skorstenen. Men du skal filme det her. Det er her, der kommer ud. Sæt sig på. Jeg må tænke lyset. Det er det. Okay. Ja. Så kan vi bare sætte os ned og vente. Stort set. Ind med maren.
station, man skal passe på at brænde for kraftigt, fordi kurven derhen er smurt. Ja, det ved jeg også. Afgang! Bare skal du ikke lige give mig min juice? Så hopper flyet. Det var dejligt. Så er jeg bort af, ja. Det er skide godt med det.